Jeg ved ikke, hvad det er, men der er sket noget med mig. Jeg kender ikke den her følelse. Det kilder lidt, når jeg ser på en mand uden tøj. Jeg tror, jeg tænder på pølse. Så nu er jeg ude på jagt efter nogen, der har masser af erfaring. Jeg tror godt, jeg ved hvem. Oh my god, skatter. Du skal bare prøve en anden vej, du ved, ikke? Hvem vil ikke have lidt godt? Det var sjovt, da du fik den i brudden. Tak til Gustav, så magi og voodoo. Nu kan jeg få